Hvordan kommer vi ud herfra? Hvis bare der var flere gentlemen til at hjælpe. Bare rolig. Denne gentleman har den perfekte plan. Har du sned en dirk med herind? Genialt! Så skal vi bare hacke sikkerhedssystemerne. Så sejt! Nej, vi skal gøre ingenting. Ingenting? Præcis. Vi sidder bare her, indtil vi bliver gamle. Det er faktisk ikke en flugtplan. Det er der, du tager fejl. Hvem kan lide gamle fanger? De er deprimerende og ulækre. Derfor, når vi bliver gamle, lad hjernen os gå. Så finder vi en tidsmaskine, kommer her tilbage og redder vores unge selv. Den plan er så fed! Det må jeg sige. Jeg er vildt imponeret. Lad os sætte os til rette. Vi har en del ventetid foran os. Hvad så, piger? Skal vi have endnu en vild aften sammen? På en måde. Jeg tænker, vi kunne drikke en masse milkshake og få hinanden til at grine så meget, at der kommer milkshake ud af vores næser. Ja, vi tænker på noget endnu vildere. Og vi har brug for din hjælp. Vil du med? Hvad med milkshakesene? Hvis der er tid, så kan vi gøre det bagefter. Jeg er med! Jeg har dog det ene spørgsmål. Hvorfor har du en spand? Det skal jeg vise dig. Konfetti! Pigeaften. Hej, Rose. Raven, hvad vil I tre taber? Hun kaldte os taber. Så sejt. Okay, du er sarkastisk. Og lad mig lige få vejret. Jeg har ikke grinet så meget i flere år. Ej, nej, det var ikke nogen særlig god sviner. Jeg fatter bare ikke. Hvor meget jeg har savnet dig. Jeg har også savnet dig. Vi har brug for din hjælp. Jeg er ikke en, der hjælper. Vi skal alle have milkshakesene bagefter. Okay. Glæde! Lad os få et gruppekram. Nej. I aften! Hej, Tara. Hvor stinker. Nå, det er sikkert bare alt det skrald, I smider herind. Rolig. Vi er her, fordi vi har brug for din hjælp. Efter du spærrer mig inde her, så skulle jeg hjælpe dig. Hvad hvis vi lukker dig ud af skraldehullet? Ikke interesseret. Så hyg dig med at leve i en verden af skrald for evigt. Vent. Jeg snød bare. Jeg skal nok hjælpe. Yay! Så kan jeg også få min hævn. Hævn? Hvad? Jeg sagde ikke hævn. Men du gned hænderne på den onde måde. De var bare lidt kolde. Nå, skal vi gøre det? Pigeaften. Hey, hvor er den tidsmaskine henne? Undskyld, vi kommer for sent. Ham der skulle bare hele tiden på toilettet og tisse. Hvad? Han sagde, vi kommer for sent på grund af min svage blære. Hvad? Jeg sagde... Tryk nu bare på knappen, så vi kan komme ud herfra. Hov, hov, hov. Slap nu lige af, snotvalp. Vi går bare lige derover og trykker på den der knap. Hvorfor skal den da også være så pokkers langt væk, hva? Kom nu, gamle mig. Den lyser ikke. Kan vide, om den virker? Jeg prøver bare. Må vi se. Hvor har jeg nu mine briller henne? Tryk dog på knappen og få os ud herfra! Er det den der? Jeg vil ikke trykke på den forkerte. Kom så tæt på. Sådan der. Okay, de damer. Er I klar? Operation Red Gutterne begynder nu. Wow! Eller vi kunne holde en lille pause her, bare for at opbygge spændingen lidt. Hvad synes I, piger? Skal vi stemme om det? Altså, jeg ved seriøst ikke. Altså, det er mega svært. Så gør vi det! Vi holder en pause her og bygger spændingen op.